jeg igen. Jeg kunne bare ikke vende mit kamera om til mig, så nu har jeg det bare på mig hele tiden, så jeg også kan se. Men nu skal jeg ned og prøve en rutsjebane. Jeg skal lige finde nogen. Så ja. Men ja, den her, den kan jeg virkelig ikke. Jeg har prøvet at køre ned ad svingen før, men den er sådan vild. Så den tør jeg ikke. Eller jeg tør den godt, jeg gider den bare ikke. Så ja, men jeg går ned og finder en rutsjebane nu, så ja. Hui. Hej. Og så går jeg gennem sådan et rør her. Undskyld, hvis det ryster så meget. Men det er fordi, jeg er ved at tabe den hele tiden. Og jeg har fået sådan en armbånd på. Det skal... Ej, min hand er kommet. Undskyld, den her video bliver lidt dårlig. Men det er fordi, at det ryster ret meget. Så ja, men jeg går ned og prøver en rutsjebane. Jeg skal prøve den der grønne derovre. Ej, det skal jeg også. Den bliver nok vildt sjov. Så skal du vente på mig deroppe. Det gør jeg også. Jeg er bange for, at jeg er færdig. Nej, du kører først, Vic. Ja. Du kører først. Så går vi over sådan noget her. Og jeg kan få noget babytænk. Så ja. Det er ja. Kom. Så vi går lige forbi her. Der var lige nogen, så derfor filmer jeg ikke lige der. Der kommer her til nogen. Jeg skal lige finde ud af, hvordan fanden man kommer derop. Jeg venter også. Jeg skal bare lige se, hvordan man kommer derop. Ja, det gør jeg også. Jeg ved ikke lige, hvordan man kommer op til den der. Men det finder jeg ud af. Jeg tror, man... Den giver stå. Det er den der, vi skal prøve. Den er ikke så vild. Jeg skal... Så jeg skal lige finde ud af, hvordan fanden man kommer op til den der. Ja, jeg skal lige se, hvordan man kommer op til den. Når man kommer op herover, der er også trampoliner, babytrampoliner. Kravler man op her? Vi prøver at kravle op her. Er det nemt? Hvad? Jeg skulle have taget mit stativ med. Vi kravler lige op her. Ej, der er sådan en lille blå rutsjebane her, vi lige kan køre ned af. Vi kan lige køre ned sådan en lille blå en. Kan jeg starte med? Jeg venter dig så på den. Ja, den er ikke så vild. Nå, 3, 2, 1. Åh, den kan jeg stå. Au. Nå, den kan jeg også lidt stå. Så ja. Ej, er du okay? Gjorde det lidt ondt. Jeg skal lige finde ud af, hvordan fanden man kommer op til den. Hvordan kommer man op til den? Mor, hvordan kommer man op til den der blå? Og Josef. Josef, kom her, vi går i babylejren. Nå, man går derop. Kom, hvad kommer nu? Ja, vi går bare. Okay, vi har gået lige op her. Se. Derfor kunne jeg komme forbi. Det var lige derfor, jeg lige tog kameraet ned, men jeg skal gennem det her rør igen, for at komme over til den der grønne rutsjebane. Så går jeg lige over til den. Nu gør jeg lidt ondt i mine fingre. Der er trampolinerne. Er det her bare en måde på at komme ned på? Det ved jeg ikke. Prøv vi bare lige. Nej, så kommer vi tilbage til den blå. Hvordan fanden kommer man op til den? Nå, vi prøver at køre ned den blå. Vi prøver at køre ned den blå. Jeg kan bare ikke finde over til den. Så kører vi ned. 3, 2, 1. Jeg kan ikke stå med den her. Kom lige op her. Trampoliner deroppe. Jeg ved ikke, hvordan man kommer op til den. I don't know. Ved jeg ikke.
Nå, går vi over på noget andet. Hvad laver I? Må jeg koste det penge? Må jeg køre jer i en? Det koster 5 kroner. Ej, jeg troede ikke, det koster penge. Du sagde lige det, Klo. Nå. Ja. Må, kan du sige hej på min blog? Hej, jeg hedder Lisbeth, og jeg er Nadias mor. Ja. Hvad skal du... Der kommer min kusine. Hvad skal du prøve? Skal vi gå ind i det store rum? Ja. Må vi gå ind i det store rum? Der er sådan to rum, man kan gå ind i. Og der er vulkan. Den skal jeg op og prøve. Men jeg tager bagvejen. Der er sådan en bagvej. Jeg vil gerne prøve den. Okay, vi tager bagvejen. Ja. Ja, går du op den vej? Jeg tager altså bagvejen. Man kan gå op den der vej for at komme op. Man kan gå op sådan en vej for at komme derop. Se her. Åh, oh, det var forkert vej. Det var den her vej. Så går vi lige ind her. Det er lidt hårdt at klatre rundt med et kamera. Mathias! Så går Mathias, du kan tage bagvejen. Maja, vi tror, vi tager bagvejen. Så er vi heroppe. Ja, det gør jeg også. Der er sådan en pool her. Så ja. Tager du kørt uden først? Okay. Ej, den er ret langt ude. Så gå ned. Så gå ned den anden vej. Kan du ikke gå tilbage? Jeg kommer op og henter dem, når jeg kører ned. Okay? Jeg kører ned. Ej, den var sjov. Den var ret sjov. Jeg kommer op og henter dig. Ja, jeg skal lige op og hente min kusine. Vi tør på den der vej. Kusine, hun er deroppe. Så ja, jeg skal også over prøve den anden rutsjebane nu. Så ja, jeg håber, I vil følge med. Abonner og like. Det er jeg glad. Så ja. Og min kusine kommer ned der. Og jeg skal over prøve den der orange grøn i. Om lidt. Så ja. Vi tror, jeg skal over og prøve den der orange en. Sammen. Man kan altså ikke prøve dem sammen. Det er kun, hvis det er sådan voksenagtigt, at man kan. Så måske kan du prøve med din mor eller et eller andet. Jeg prøver den alene. Okay, det er den der. Kan du godt den? Og man kan op herover. Hvis du kan. Det håber jeg ikke, den gør. Nå, vi skal lige op til den der rutsjebane. Og mig og min kusine er lidt... Eller min kusine er lidt nervøs for den. Men jeg tror bare, jeg synes, den er sjov. Det gør jeg også. Vi skal lige have hende med. Og vi skal være herinde i sådan kun 2 timer. Det er min mor skal hjem. Hej Emma, det er bare lige min lillesøster, der går dernede. Hun ser lidt sur ud. Skal du køre først? Skal jeg? Eller kører du? Hun kører først. Det bliver nok lidt mørkt. Sig, når du er nede. Er du nede? Okay, så spil. Så er det min tur. Og min fod. Håber ikke, den giver stød. Ej, den er sjov. Ej, det kører bare sådan. Nå, den var sjov. Det kan jeg ikke stå. Så skal vi prøve noget. Måske den der røde en der. Men jeg skal lige følge Emma. Du venter lige der. Ja, jeg venter her. Jeg kigger lige på dinosauren. Der. Men det er bare lige... Det
sover han. Jeg ved ikke, om jeg kan finde den stue. Sådan, og der er den stue. Og så er der også en dinosaur. Åh, oh, mine fingre, de knækker. Så er der også en dinosaur her. Så ja, og vi skal ikke være så lang tid, fordi min mor skal noget. Så ja, og så skal vi hjem. Så det bliver bare lige sådan en kort video, fordi vi skal være så lang tid. Men det er rigtig sjovt. Så vi skal over og prøve den der røde rutsjebane. At den vej, man kommer op. Nå, vi går lige op og sådan her igen. Nå, det var ikke den vej. Det var vist ikke den vej. Vi kan lige gå over og se, hvad for en vej det så er. Ej, sådan nogle skal vi også prøve. Med sådan en rund ring. Skal vi ikke prøve det? Okay, så prøver vi den der bagefter. Hvad for en? Den der med sådan en rund ring. Vi skal den der vej jo. Ja, skal vi op det her. Så vi skal faktisk op den her vej. Nå. Så skal vi op ad sådan nogle her igen. Og jeg kan vist ikke så godt finde det. Men vi skal bare op her. Så ja, og det er ret sjovt at være her. Så ja, men på min anden video sagde jeg, at vi kunne sådan komme sådan nogle udfordrende ting, jeg skulle prøve. Men der er ingen, der har svaret, så ja. Så nu prøver jeg bare. Det der lige falder mig ind, og nu kører den på siden til den her. Det er sådan en bølge en. Så vi kører på samme tid. Den var sjov. Slog du dig? Skal vi prøve at hoppe på den? Ja, men kan vi ikke lige prøve den der først, som du jo, sagde? Jo, den her. Og bagefter skal vi prøve den der russerbane derovre. Ja. Og så hoppe ud der. Ja. Vi skal lige prøve sådan en sådan rund ring. Vi skal lige have en rund ring. Vi skal prøve med sådan en her rund ring. Der er ikke nogen snore. Der er ikke nogen snore i nogen af dem. Nå. Der er ikke nogen snore. Vi kan ikke prøve dem. Så det kan vi godt prøve dem. Der var ikke nogen snore i nogen af dem. Det var kun de to. Ja, vi prøver den senere. Nej, mor, der er ikke snore. Vi skal vente til, at de er færdige. Så vi kan gå op på den her mand. Se ja. Status, det er, at vi skal op på den der, fordi vi ikke kunne bruge de der rundt ringe. Mor, du holder øje. Nå, min status er, at jeg går op nu. Ud min kusine. Shit, det status er, at jeg ikke skal falde. Jeg ved ikke, hvad jeg siger status. Det gør jeg egentlig bare faktisk. Går vi op. Det er lidt. Ja. Jeg er ved at falde. Ja, jeg venter. Jeg er bare ved at falde. Åh, oh, det er lidt hårdt, fordi jeg er ved at falde. Og der er dinosaurer på den. Og min kusine er bedre til at gå op ad den, end jeg er. Ej. Er du okay? Jeg vender tilbage lige med. Her er jeg tilbage. Min kusine var ikke lige okay. Hun faldt, så nu kører vi bare lige ned. Der ligger jeg godt. Det var sjovt, det der. Så er du okay? Ej, jeg vil også godt prøve den der orange en der. Den der orange en der. Hvordan kommer man derop? Når man går op derover. Ej, skal vi ikke prøve noget med en kælk? Der er noget med en kælk. Se her. Der er noget med en kælk. Ja. Skal vi prøve sådan noget med en kælk? Tak, jeg tror, du får den der derovre. Nej, jeg tager bare den her. Vi skal prøve noget med en kælk. Så. Ja, du kan gå op på den der. Men hvad er den her til? Den skal vi køre på med kælk. Men hvad er den så? Der skal man gå op. Her op på den røde. Går vi bare lige op, og vi går her. Og lidt bange for faldet. Ja. Mor! Og der er min mor. Au. Ej, der er Jøsse og alle de andre. Jeg er sammen. Mor!
Mor, vi skal prøve kælk. Jesse. Nå, de kan ikke køre mig. Josefine. Josefine. Josefine, er du okay? Min kusine slog sig igen. Er du sikker på, at du lige skal ned til din mor? Ja, kør ned og kæld. Gider du ikke? Jo. Kan du tage den der og kør ned på? Jo, jo, der er en kæld dernede. Dernede i den anden ende. Så ja, vi venter på at skulle kælke, så... Kom nu! Skal vi kælke nu? Ja. Du kan kælke på den der. Nej, så kommer jeg til at kælke på den der. Nå, så kælke. Så kælker jeg. Åh ja, mor sørte mig. Okay, skal jeg tage? Ja, min mor skal lige tage et billede af mig, så jeg skal op på kanten igen. Jeg tager lige den anden vej. Op på kanten igen. Så jeg stopper den, så lige og tænder. Er du okay? Ja, sådan. Så jeg stopper den lige, fordi min mor skal tage billeder. Man skal bare køre. Nå, no, ej, hvor er det sød, Jesse. Bare lige min Jesse-pille. Min anden person. Der fatter jeg også. Så jeg stopper den lige herfra. Og så... Men det svinger sådan lidt. Så er jeg kommet ned, og min mor fik taget billeder. Hun er lige her, og vi skal prøve noget med en ring. Ikke mig? Ja, det skal vi. Skal mig. Og jeg er bare i filmerhumør lige nu. Så ja. Den der kan du tage til jer. Vi skal op og prøve det her nu. Med en ring. Jeg skal nok filme det. Så. Ja. Og jeg er ved at falde. Så. Kun noget af det der orange noget med den her ring. Men der er utrolig klædt. Ikke mor? Jeg skulle være faldet hele tiden. Mor, er det ikke klædt? Nå, vi skal sidde ned den her ring. Jeg sidder sgu godt. Fingre. Min hånd er bare sådan her svede. Det kan I ikke se med det andet. Så nu kører jeg ned ind. Vi ses, mor. Kan du lige skubbe mig? Er du klar? Ja. 1, 2, 3. Oh, du kan ikke engang. Det er den her hår, den her. Nå, det er fordi, man skal hive den her. Nej, det skulle man ikke. Sådan. Sjov. Så må jeg køre. Ej, det var faktisk vildt sjovt. Jeg må ikke have en flyt, og ellers kommer den og kører den ind i mig. Ja. Nu må hun bare komme. Så ja. Jeg skulle have taget mit filmeste. Så ja. Hvad? Med din telefon. Jeg skal lige have et billede af min mor på hendes telefon. Se her. Så det er bare lige min mors telefon. Og jeg vender tilbage lige om lidt. Så skal jeg op og prøve en tur igen, fordi min mor vil gerne have et billede af mig. Men der er så klat på de her nogen. For det er livsfarligt, hvis jeg falder lige om lidt. Her er en video. Det vil man gå også. Åh, oh, jeg kan ikke. Åh, oh, det går op til nogen. Der er lige trafik på. Se her. Man går op til nogen der. Jeg håber, I kunne se det. Jeg
jeg venter lige til, at de er købt eller gået. Og det er som om, der er sådan noget, der sagde Nadje. Men det er bare langt. Så er vi oppe. Og skal den her gule. Og det er undskyld for det larme. Der skyder med bolden der. Tag den ud til i den her gule en. Den her havde min mor før. Okay, der kan man sidde godt og grundigt i. Der sidder man ordentligt fast. Og jeg kommer til at køre baglæns. Kan jeg mærke? Jeg kører baglæns! Nej, jeg kører baglæns! Så jeg skulle lige stoppe den, fordi min mor sagde væk med telefonen. Fordi hun skulle tage billeder af mig, men hun ville ikke have telefonen på. Så jeg var nødt til at stoppe den. Men det var bare et billede, så det var ikke noget, I havde misset. Nå, nu skal jeg op og prøve en rutsjebane, tror jeg. Mor, vi tror, jeg skal op og prøve den der rutsjebane. Den orange en. Og vi går op i den, og jeg filmer, og så tænker jeg, at jeg stopper video og filmer lidt senere. Så ja. Må vi gå op der? Vi skal op og prøve den der orange en, jeg helt tiden vil prøve. Men ja, jeg filmer kun lige den, og så stopper jeg video og filmer senere. Nå, min mor skulle bare lige med. Min mor går. Nå, så må jeg selv prøve. Min mor gik åbenbart. Hej Victoria! Der var Victoria. Og hvad? Kom Victoria. Jeg skal lige have min kusine. Vi skal prøve den her rutsjebane. Så ja, den der rutsjebane der. Okay. Ej, mine finger. Ej, jeg skal lige have vasket mine finger bagefter. Ja. Au, min kusine kommer op der. Hvor har du været henne? Jeg var oppe på den der runde en med min mor. Hvad sagde I? Den der runde en, hvor vi kunne prøve den. Det var ret sjovt, men jeg var ved at falde helt sådan op ad den der. Hvor er den? Den er derovre. Det der runde nu, den er ret sjov, men den er også lidt kedelig. Så tør du den, ikke? Skal jeg køre først? Okay, jeg skal køre lige først nu, den her. Så vildt ser den heller ikke ud. Men det kan den godt gøre for andre. Tag den, nu kører jeg ned ad den. Så 3, 2, 1. Og for helvede! Undskyld med sprog. Jeg ved godt, man ikke må bande. Jeg fik stået. Det tør jeg bare komme. Undskyld mig. Virkelig undskyld. Det var ikke meningen. Det var ikke meningen, jeg skulle bande. Kommer nu, Victoria! Okay, hun kommer ned. Jeg håber, I kan se, at hun kommer ned. Hvis hun kommer ned. Victoria kommer ned. Jeg håber, hun kommer ned. Og der står Jussen ud stemmet. Jeg håber, I kan se det med min møster. Og hun kom ikke. Nå. Nå, kom du ikke ned? Vi går til trampolinerne. Skal vi gå til trampolinerne? Okay. Men jeg tænker lige at smide den her video af, for nu har jeg filmet også lidt til jer. Så ja, det kan være, at jeg filmer senere, det ved jeg ikke. Fordi at jeg skal også være lidt sammen med min familie nu, så... Vi ses. Tak fordi I så med. Jeg laver måske en. Jeg kan ikke lave nu. Jeg kommer til dig nu. Men tak fordi I så med. Au. Ah, jeg var ved at falde. Og jeg vil lige herovre og sige tak fordi I så med herovre. Nå. Tak fordi I så med. Jeg filmer måske senere. Hej. Det var alt for den her dinoslejr. Eller ikke alt.